tager ud og besøger de enkelte virksomheder og giver dem konsultationer, men for jer, der har vi især designintroduktionsforløbet. Og det er 3 gange 2 dage kursus i designmetode. Det starter her, så jeg begynder nu at skamme datoren. Der starter vi det her, der har vi det her forårs designintroduktionsforløb, som introducerer til designmetoderne. Fordi designmetoder er i dag, jeg bliver næsten nødt til at hive den op. Langt de fleste forbinder jo ægget som et typisk eksempel på design. Et design, produktet design. Det er jo også det, som vi er, det er sådan et ikoner, så det er svært ligesom at ændre ved den forståelse af, at det her, det er design. Og når I ser tavlen fra Designskolen Kolding, så tænker jeg også, det er sko eller samarbejde med Ego. Det er nogle sko, og det er også et produkt, et klassisk kendt dansk produkt, det er design. Ego har jo inddraget noget bruger, nogle brugere i designprocessen, brugerinvolvering i designprocessen, noget man følte på i 60'erne og 70'erne. Og så derfor udviklede det også i forhold til økonomi og alle de her ting, der kom ind. Og i dag der prøver man så nogle af de metoder, som designer faktisk er rigtig gode, som de anvender på tværs af alle designretninger. Det kommer til også at gå ud i ledelsen og rende derude til udvikling og forandring.